For helvede. Han kan jo ikke være i knuden. Du har lige brede hofter, det. Jeg må sammen, Tanja. Ja, det er smukt. For frækker på det på hende. Sådan, det er. Det er for et kiosk. Ej, det er Peter. Ja, det kan hun nok ikke være. Hun må være i knuden. Fjern i knæ, Tanja! Jeg vil lige tage de der knæ af på en eller anden måde. Ja! Så har du. Det gik! Hej, Tanja. Er du ude nu? Ude er hernede. Så ved du så, hvordan der bliver levende. Er du en ting i? Lad mig nu.